Olof Madsen, Jakob Lauritsen, har med en kæmpe stor hånd, han kan under 20 bike banneret lige om lidt. Sådan der. Det er skide godt gået at have suveræn sejr. Igen faktisk, man skal sige jo. Hvor du ser smuk ud i det tøj. Hvordan har du det, min ven? Jamen, jeg har det jo godt. Den der magiske drik, du kører på om natten, hvad er det, den består af? Er der ikke protein på det på den side? Vi skal lige have øjeblik. Så har vi Peter Bæk i mål. Eller på vej mod mål. Og det er altså det vindende hold. Team Roberts. Det var en tæt kamp her til sidst. Og give Peter Bæk en stor hånd. Han kommer her. Team Roberts vinder af det års Freebike 24 timer 2008. Og så venter vi egentlig på cirka på 3 minutter, så forventer vi at se Team A3 andenpladsen. De har haft en knivtæt battle hele